Andre Røm, og det ender med et 2-0 nederlag her på hjemmebane i dag til OB. Hvad er det for en følelse, du står med lige nu? En elendig følelse. En ting er at tage fodboldkampen, noget andet at tage på den måde her, hvor jeg bare føler, at vi ikke er der. Og vi ikke vinder vores dueller og løber de meter, vi skal. Det er en måde, der ikke er okay at tage på. OB, de kommer jo bedst fra start af. Jeg scorer allerede, inden der er gået 2 minutter, mener jeg det er. Er det bare os, der ikke er klar fra start, eller hvordan oplever du det? Nej, vi laver en dum fejl, og jeg har lavet en fejl minuttet inden også, så det bliver vi straffet for. Men altså, vi er stadig masser af mand med bag bolden, og ja, jeg ved sgu ikke, om man kalder det parathed eller hvad det er. De kommer i hvert fald bedre ud end os, og sådan er det i nogle fodboldkampe. Vi kommer også bedre ud end mange andre hold, når vi spiller, så jeg ved ikke, om det er parathed. Jeg synes, det er så fint ud i opvarmningen, og nogle gange kommer man skidt ud, men det skal selvfølgelig ikke være for ofte. Vi ligger stadig nummer 1 i gruppen, og der er den her ene kamp tilbage mod Vendsyssel på fredag. Vi er stadig 3 point foran. Hvor sikker er du på, at vi sikrer den her første plads og gør arbejdet færdigt på fredag? Det er jeg 100% sikker på. Det var et kort svar. Ja, det er op til os selv, og det er en favorabel position, vi har spillet os selv i. Så det er bare om at gøre arbejdet færdigt, det tror jeg også på, vi gør.